Hej, mit navn er Pernille, og i dag skal vi tale lidt om redoxreaktioner. Vi starter med at se en film. Vi har stålhul her, som bliver til en deltal, og vi har en vægt, der starter på 1,70. Mens forbrændingen foregår, så kan vi så se, at der er en stigning af massen, og når vi så har helt brændt færdig, så ender vi med en vægt på 1,79. Hvis vi så prøver at se filmen igen den her gang, hvor vi kigger igennem forstørrelsesglasset for at se, hvad der egentlig foregår under den her forbrænding, så kan vi se, at vi har en masse dinitrogenmolekyler, der svæver rundt, og en masse dioxygenmolekyler. Mens forbrændingen foregår, og det så bliver forbrændt, kan vi se, at oxygen laver bindinger. Oxygenatomerne, de danner bindinger til jernatomerne. Så det er simpelthen fordi vi får den her øgede mængde af grundstoffer, der samler sig, at vi får en øget vægt. Jernet i stålulden bliver reduceret, og oxygen bliver oxideret, det vil sige, at oxygen giver sine elektroner til jern. Det kan vi se lidt nærmere på, hvis vi opstiller det hele i et skema. Og her har vi så jernet og startvægten 1,70 gram. Vi har så også dioxygen, og så har vi produktet, der er jern og oxygen. Men 1,70 var startvægten. Så nu skal vi bare finde, molarmassen. Og det gør vi ved at kigge på det periodiske system. Og der kan vi se, at jern har en molarmasse på 55,85 gram per mol. Dioxygen har en molarmasse på 22 gram per mol, og det er jo selvfølgelig fordi oxygenet har en molarmasse på 16, og der er to af dem. Et jernatom og et oxygenatom har så en molarmasse på 71,85 gram per mol. Og når vi har det, så kan vi jo begynde at finde stofmængden på jern, og det kan vi jo ved, at vi deler massen med molarmassen, og så får vi 0,03 mol. Når vi har den, så kan vi jo ved at kigge på koefficienterne finde stofmængden i øvrige steder. Og fordi at der kun er en her, og det gør vi jo ved, at vi ganger den kendte stofmængde med den ukendte stofmængdes koefficient, og deler med den kendte koefficient. Og det vil så sige, at vi skal dele 0,03 i 2, og det bliver så 0,05 mol. Når vi har den, så kan vi så også udregne vores masser, og det gør vi jo ved at gange molarmassen og stofmængden, så der får vi 0,33 gram. Og vi finder, stofmængden på det færdige produkt på samme måde, som vi gjorde det med dioxygen. Så her der er det jo gange 2 delt med 2, så det kommer jo bare til at give 0,03. Og vi finder, massen på samme måde, så her har vi en masse på 2,25 gram. Og ud fra det, så kan vi jo se, at i vores film, der endte vi jo med 1,79 gram. Så der er der jo tale om en ufuldstændig forbrænding, fordi at
vægten kunne jo egentlig komme helt op på 2,25 gram. Og det kan jo så skyldes, at det ikke har været varmt nok under forbrændingen, eller at der har været for iltfat i rummet. Det var alt, hvad jeg ville sige om det. I må have en fortsat god dag.